Hej, mit navn er Niels Bjerre Degn. Jeg er socialdemokratisk kandidat til kommunalvalget. Til daglig er jeg lærer på Lyngholmskolen i Farum, hvor jeg også er tillidsmand. Jeg skal prøve at svare på nogle af de spørgsmål, som Lærerforeningen har stillet os politikere i forbindelse med valgkampen. Jeg blev spurgt om, hvad vil jeg gøre, hvis jeg bliver valgt ind i byrådet. Jeg vil ikke gøre noget, for det kan jeg ikke alene, men jeg vil kæmpe for sammen med andre gode socialdemokrater og sørge for, at vi kan få 2 voksne i indskoling, således at holddeling og differentiering er mulig. Stod det til mig som tillidsmand, så jeg gerne 2 lærere i alle klasser hele vejen op, men jeg ved også godt, at det er en dyr løsning, og det kan jeg ikke love, men jeg kan love, at jeg vil kæmpe for det. Der er ingen tvivl om, at være nyuddannet lærer i den danske folkeskole er hårdere, end det har været længe. Vi skal sørge for, at der er en mentorordning, og så skal vi sørge for, eller kæmpe for, at der bliver et reduceret skema for nyuddannede lærere. Alt for mange nyuddannede lærere hopper fra lærergerningen, inden der er gået 3 år. Og vi har simpelthen mangel på uddannede lærere i den danske folkeskole, også på skolerne her i Furesø. Så vi bliver nødt til at gøre noget ekstra for at passe på dem. Jeg ved fra mit job som tillidsmand, eller tillidsrepræsentant, som det nu hedder, nogle stunder, at det er rigtig hårdt for de nyuddannede lærere at komme i folkeskolen. Vi skal passe på dem. Vi har ikke råd til at ikke gøre det. Hvordan vil vi sikre, at vi kan rekruttere og fastholde lærere her i Furesø Kommune? Det nemmeste svar på det spørgsmål var at sætte lønnen op. Men jeg ved fra mine snart 8 år i kommunalpolitik, at det nok ikke lige er løsningen. Men vi er i hvert fald nødt til at sørge for, at forholdene for de lærere, vi har, er gode. Inklusionsdagsordenen trækker søm ud hos rigtig mange lærere, så jeg tror, det er vigtigt, at vi lader midlerne følge barnet, således at der kommer flere voksne omkring de børn, som skal inkluderes i folkeskolen her i Furesø. Ellers så tror jeg ikke, vi fastholder lærerne, mens kommer dem væk. Mit navn er Niels Bjerre Degn. Jeg er kandidat for Socialdemokratiet til kommunalvalget den 18. november. Jeg håber, at I vil stemme på en socialdemokrat.